Ah, julen. Den hyggeligste tid på året. Hvor vi alle samles foran den åbne pejs og... Okay, okay. Nogle forslag. Ja, julen er bare anderledes på Cartoon Network. Gør jer klar til en højspændt fejring af højtiden. Kommer i december på Cartoon Network. Ja! Julemandens kerne! Jeg skal bare totalt redde julen! Okay, så julemanden har muligvis lidt problemer med gaveleveringen denne jul. Men totalt urelateret har vi en fantastisk julekonkurrence til jer i år. I kan vinde en Switch, en Xbox, en iPad og meget, meget mere. Åbenbart. Så skynd jer ind på cartoonnetwork.nu for at deltage.